og velkommen til Fix Me Friday. Fix Me Friday. Let me show you how to. Jeg er på besøg hos Rick Bjørn Keller i Frederiksberg, og jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt med dig om det der med at føle sig sexet. Fordi rigtig mange kvinder, ligegyldigt hvad alder og hvor størrelse du er, synes faktisk, det er svært at være sexet. Mange mænd forbinder jo sexighed med undertøj. Nogle gør så ikke. De vil bare gerne have sportstrømper og bomuldstrusser. Men for dem, der godt kan lide sex og undertøj, der kan det være svært for dig, hvis du er mega genert. Så jeg kunne godt tænke mig, at du kigger på, hvad jeg har her. Jeg har taget en meget, meget sexet bog. Er den ikke flot? Den er jo super sexet. Men hvis ikke det er det første, jeg har lyst til at vise min date, kæreste, mand, hvad det nu er, jeg er sammen med, så kan jeg have en silke kimono udenpå. Fordi det gør, at jeg føler mig tildækket. Når så jeg ligesom er blevet tryg, eller holdt op med at være generet, eller hvad det er, så kan jeg jo smide den. En anden ting med os damer, lad os bare sige plus 30. Jeg har ikke lyst til at have sorte strømper på til det her, for det synes jeg faktisk ser billigt ud. Men jeg kunne godt tænke mig ikke bare at have bare benene, nu det vinter. Så lad os sige, at jeg har haft en kjole på, vi er kommet hjem, så har jeg taget den her kimono på, jeg beholder mine selvsiddende strømper på. Og der kan du se her, flotte selvsiddende strømper med en bred blonde. Og de skal ikke sidde hernede, men de skal heller ikke trækkes helt herop. De skal simpelthen sidde lige inden din balle begynder at forme sig. Og det synes jeg bare, jeg vil lære dig, fordi det er rigtig, rigtig vigtigt det her med ikke at føle sig afklædt, selvom man er sexet. Nu skal du se et andet sæt. Sæt 2. Helt sort i sort, det kan man aldrig blive bange for. Og så alligevel, den er jo meget kort. Men prøv lige at lægge mærke til, at jeg har beholdt de selvsiddende strømper på, for det er bare mega lækkert. Og prøv at høre, du kan rode rundt i sengen helt nat og stadig have dine selvsiddende strømper på. Det gør ikke noget. Sort negligé, prøv lige at se en pæn behov. Så du kan jo, hvis du bliver rigtig vild og blodig, så kan du bare gøre sådan her på et tidspunkt, fordi det ser faktisk også meget godt ud. Og så kan du smide den her, ikke? Og så, det er simpelthen så flot. Også når man har lidt mormorarme, hvis man så alligevel tænker, ah, jeg skal lige op og have et glas vand, eller jeg går lige ud på verandaen og fodrer katten. Så gør man lige sådan her, og så, så er man stadig sexet uden at føle sig afklædt, fordi man skal være sexet. Vi kvinder, vi skal føle os sexet, men vi må ikke være så blufærdige, at vi slet ikke gør det. Så øv dig. Kom ned i en ordentlig undertøjsbutik. Rick Bjørn Keller på Frederiksberg er et godt eksempel. Her kan du booke en lingerie shopping, hvor de kommer og måler dig inde i omklædningsrummet. De har set alle de bryster og alle de numser, du nogensinde kunne forestille dig. Der er ingen grund til at være generet. Få en fitting, som det hedder. Prøv alt muligt forskellige dejlige undertøj. Sexet, normalt, noget til t-shirts osv. osv. Bare have oplevelsen af at kende dine mål og have noget undertøj på. Du kan simpelthen se en helt størrelse mindre ud ved at købe det rigtige undertøj. Fix Me Friday. Tak fordi du kiggede med.